så kom vi af med ham græskarfætteren der. Så skal vi ikke få skudt gang i det rigtige med Gijon nu? Og et liverport. Men jeg skal lige sikre mig, at de alle sammen kan for moralen. Ikke fordi jeg var særlig god til den lige før, men nu er den kommet tilbage til mig. Når vi går i gang, så tæller vi ned, og så siger vi alle sammen Abra, kadabra, kabum. Ikke? Og det var godt. Jeg synes, at vi øver den en gang, inden vi gør det. Så vi siger alle sammen i kor. Abra, kadabra, kabum. Ej, det var flot. Så nu tæller vi alle sammen ned fra 5. Og jeg mener alle sammen. Og så siger vi for moralen. Er I med på den? Det var godt. Så vi siger 5, 4, 3, 2, 1. Abracadabra, kabum! hvor var de bare flot. Så vil jeg gerne på vegne af hele Djursommeren, Hekseskolen og måske lidt ham der Græskarfitteren. Tusind tak for i år, og tusind tak til jer alle sammen for at gøre den her sæson så speciel. Og vi ses i 2024. Farvel og tak for denne gang.